Det var i 1895, at Roskilde Andels Svineslagteri begyndte at modtage svin. Det var samme år, hvor den første udenlandske bil kom til landet. 1895 var også året, hvor boksesporten holdt sit indtog i Danmark. Men det er hverken biler eller boksning, vi skal beskæftige os med. Det er det gamle slagteri i Roskilde. Hvad foregik der her, da det startede i 1895? Slår vi op på annoncesiderne i Roskilde Tidende fra 27. april 1895, er det første, vi får øje på en kæmpe annonce, hvor i Roskilde Overstykke Magasin garanterer enhver køber en besparelse på 5-10 kroner ved at købe sit overstykke hos magasinet. Men der er også en mere beskeden bekendtgørelse om, at Roskilde Andels Svineslagteri åbner adgangen for levering af svin 30. april. Svinene betaltes med ca. 30 øre per pund slagtet vægt. Prisen afhang af spægtykkelsen. For slagtet vægt fra 115 til 150 pund var prisen 31 øre pundet for svin af første klasse og 28 øre pundet for de fede svin af tredje klasse. Tilbage til avisen igen. Der er også en meddelelse om åbningen af det nye slagteris udsalg. Og så er der en indbydelse til andelshavere og garanter i slagteriet til at bese det 6. maj. Først vil vi kaste blikket bagud i tiden før 1895. Roskilde Andels Svineslagteri var det 17. andels svineslagteri i rækken. Ikke fordi der ikke var svin på egnen. Hidtil var mange blevet slagtet rundt om på gårdene, især ved juletiden. Før slagteriet kom, var der også slagtere, som kørte rundt og købte svin op til slagtning. Fanny Fang har i bogen Handelsmand og Slagter fra 1934 givet en skildring af opkøb og slagtning omkring 1865. Hendes farfar, der var slagter i Roskilde, transporterede de opkøbte svin i en stor stakitvogn, der var forspændt med 3 heste, og som kunne rumme 20-22 svin, af 250 til 300 pund. Ved læsningen blev svinene hejset op i vognen med en talje, i det en svær stang blev stukket ind under maven på dyret mellem for- og bagben, og med nogle reb fastgjort til taljekrogen. De slagtede svin blev enten solgt til folk i byerne, eller gik til eksport, i det de blev afsat til de 2 privatslagterier i København, hvor de blev oparbejdet til salg på det engelske marked. En driftig mand havde allerede i 1847 anlagt en mindre virksomhed i Hjerting til fremstilling af bacon. Han regnede med god afsætning i England, da de irske slagterier var standset på grund af en voldsom hungersnød. Her er dampskibet The Prince på vej til England i 1851 med bacon ombord. Virksomheden var på det tidspunkt flyttet til Varde, men afskibningen foregik stadigvæk fra Hjerting. Esbjerg eksisterede ikke endnu. Det første danske svineslagteri med en mere fabriksmæssig produktion af bacon til England begyndte i 1864 på Christianshavn. Anledningen var, at krigen i 1864 havde afskåret Danmark fra at sende levende svin til Hamborg. 2 år senere startede Philip V. Heimann et svineslagteri på Østerbro i København. Det var efter den tid en velindrettet virksomhed. Irerne var nu atter kommet i gang med at producere bacon efter hungerperioden. De var foregangsfolk på området. Derfor var der et stadig rend af danskere i Irland for at lære dem kunsten efter. Her kunne de blandt andet se det store svineslagteri, som blev indviet i Waterford 1865. Svinet blev kædet op og stukket. Efter afblødningen blev det taget ned og lagt i skoldekarret. 4 mand sørgede for, at det fik den rette skoldning, før det blev vippet op på stødebordet. Her var 8 mand beskæftiget med at skrabe børsterne af. Efter hårstødningen fulgte svidningen. Den foregik i en kulfyret karuselsvideovn, som svinet blev skubbet ind i med ryggen nederst. Når svinet var behandlet færdigt i slagtegangen, fulgte afsvalingen i den store, luftige svalehal.
Dagen efter fandt tilskæringen i baconsider sted, og efter en passende nedkøling kunne saltningen foregå. I 40 år var alle danske svineslagterier privatejede. Så kom det første andelssvineslagteri i Horsens 1887. Vi er nået frem til 6. maj 1895, dagen, hvor det nye svineslagteri i Roskilde skal vises frem. Længst til venstre lå foldebygningen, hvor modtagelsen af svinene fandt sted. Bag saltekælderen ravede skorstenen op. Midt i billedet lå en bygning, som i stueetagen rummede kontorer og slagteriudsalg og på første sal direktørens lejlighed. Bygningen med flaget var svalerummet. I baggrunden til højre har vi Roskilde Tinghus. Det eneste fotografi fra slagteriet i 1895 synes at være billedet af personalet stillet op neden for direktørens vinduer. Arbejderne står i deres arbejdstøj og med deres værktøj i hænderne. Manden med hunden er slagteriets direktør, Jungersen. Billedet er fra 1926, men kunne såmænd lige så godt være fra ældre tid. Bønderne kom nemlig fra slagteriets start selv ane med deres svin. Slagteri og by passede godt sammen. Slagteriet var en god arbejdsplads for såvel byens arbejdere som byens håndværkere, som var beskæftiget med ombygninger og udvidelser i det uendelige. Det solgte for små penge ben og indmad til byens indbyggere. Og byens købmænd og andre erhverv nød godt af bønderne, når de kom til byen med deres svin. I 1895 skulle stikkeren ved håndkraft selv opkæde svinet. Det var et slidsomt arbejde gennem en lang arbejdsdag. Han skulle være en stærk mand, men også en rolig mand, som med stor præcision kunne føre stikdolken ind i svinets hals på det rette sted og i den rette vinkel. Stikelevatoren vandt først frem i 1920'erne. Den betød en stor arbejdsdelse, men kravet til en sikker hånd hos stikkeren var uændret. Svinet skulle stikkes, så det afblødte korrekt, ellers gik store værdier til spilde. Først i 1956 blev det obligatorisk at bedøve svin før slagtningen. Blodet blev tidligere oparbejdet til foderstoffet blodmel på slagterierne. Til højre ses en forsænket beholder, hvorfra det opsamlede blod blev pumpet over i et åbent kogekar af træ. Der blev ledet damp direkte i blodet, som derved koagulerede. Væsken blev drænet fra, og den resterende blodmasse skovlede over i blodpressen til venstre. Når svinet var afblødt, fulgte skoldning og hårstødning. I skoldekarret løsnedes børsterne, så de kunne fjernes med rod ved hårstødningen. I dag er disse processer overladt til maskinerne og automatikken, men på det gamle slagteri foregik det med håndkraft. Børsterne blev skrabet af med et traktformet blikredskab. Oprindeligt brugte man på gårdene et oversavet kohorn som skraber. Senere udviklede skrabemaskiner. Blandt de første skrabemaskiner var den såkaldte plæneklipper fra 1909. Den var konstrueret, så den kunne bringes til at ligge tæt an mod kroppen overalt, men den krævede nogle lange arme, så den skulle helst betjenes af en gardist. Maskinen var endnu i brug omkring 1920. Efter hårstødningen fulgte svidningen som et karakteristisk led i fremstillingen af bacon. Svidningen sikrede en god holdbarhed og gav sværen den rette farve og konsistens. Oprindeligt sved man ved hjælp af brændende halm. På Roskilde Andelssvineslagteri var fra starten installeret en arkitekttegnet svideovn, som blev fyret med kul. Den var konstrueret af slagteriets arkitekt J.F. Vellenbo Madsen. Efter hårstødningen blev svinet hængt op i en krog gennem underkæben og skubbet ind i ovnen. I bunden var der et vandbassin, der fortsatte uden for ovnen. Svinet blev efter svidningen sænket ned i bassinet og sejlede videre til manden på den anden side. Han satte hængejern på og hejsede det op på glidestangen. Andre slagterier på den tid brugte gassvidning. I begge tilfælde måtte man efter svidningen fjerne det forkullede lag på sværen. Den oliefyrede svideovn kom i sin første konstruktion herhjemme,
på markedet i 1904. Sortskæremaskinen kom først frem i begyndelsen af 1930'erne. Efter svinekroppen var blevet oplukket, opbrystet, forskåret og flækket, var den klar til afsvaling. I Roskilde blev kroppene først skubbet ud i en udvendig, overdækket svalegang. Den viste svalegangen er fra slagteriet i Odder i 1895. Svalegangen fortsatte i et indre svalerum. Senere forsvandt den udvendige svalegang, og afsvalingen fandt udelukkende sted i en stor og luftig svalehal. På eksportslagteriet i Odense havde man allerede i 1896 en meget stor svalehal. Valdemar Larsen, der var slagteriarbejder i Roskilde omkring 1920, har fortalt, hvordan svinene i svalehallen i strenge vintre var bundfrosne om morgenen, når man skulle i gang med at skære dem til. Vi er på slagteriet i Esbjerg, hvor man er i fuld gang med at tilskære svinekroppene i svalehallen. Det er dagen efter slagtningen, og de afsvalede svinekroppe bliver tilskåret til baconsider. Det er en gang i årene omkring 1905, så inventaret er træborer, trækasser og hvidekåre. Manden med bowlerhatten og den store hvide kittel er slagtemesteren. Han var tysker, dygtig, men hissig og delte rask væk øretæver ud. Det førte også til en arbejdsnedlæggelse. Efter tilskæringen blev flæskesiderne dengang ophængt på glidestænger og ført til kølerum, hvor de hang til saltningen næste dag. Roskilde Andels svineslagteri var fra starten udstyret med kølemaskine. Kølemaskinen havde, siden slagteriet i Køge fik sin koldluftmaskine i 1893, vundet indpas på slagterierne. Mange ældre slagterier måtte dog endnu klare sig med naturis til køling af de tilskårne svin. Isen blev bjerget om vinteren fra tilfrosne søer og damme. I København blev der skåret is på søerne til brug i blandt andet byens slagterier, hvor den indsamlede is blev opbevaret i isolerede ishuse. Her taster is hjem på slagteriet i Masnedsund i 1896. Isen blev skovlet fra afsats til afsats og kastet ind gennem åbningerne øverst i ishuset. Man håbede så på, at sommeren ikke blev så varm, at det gik for hårdt ud over den opmagasinerede is. I milde vintre kunne det blive nødvendigt at importere is fra Norge. Med indførelsen af kølemaskinen blev et slagteri ganske anderledes herre over kølingen. Saltningen foregik ved indsprøjtning af saltlage i flæskesiderne. På de gamle sprøjtelage pumper satte man trykket op ved håndkraft. Frem til 1909 blev det sprøjtesaltede flæsk i Roskilde derefter indgnidet med salt og salpeter og stablet på gulvet 8-10 døgn til modning. Så gik slagteriet over til at salte i kumme efter sprøjtesaltningen og derefter dræne flæsket en passende tid. Kummesaltningen gav en bedre kvalitet og større udbytte end guldsaltningen. Siden 1847 og indtil 1973 blev de færdige baconsider afsendt til England i baller. 1967 blev containertransporten indviet, og man gik gradvis over til at benytte de mere hygiejniske stålpaller i stedet for wrappers af hessian til baconforsendelsen. Alle svineslagterier blev forsynet med et tarmrenseri, et fedtsmelteri og et pølsemageri. Tarmrenseriet var oprindeligt et meget trangt lokale, fyldt med en ram lugt. Her er et kig ind i tarmhuset på slagteriet i Hjørring i 1912. I et lille, indelukket rum, hvor der ikke er meget en plads at røre sig på for baljer og kar, står fire kvinder og fire mænd i færd med at rense tarme. Stanken af svinegødning hang ved den, når arbejdsdagen var forbi. Endelig skal vi kigge ind i et typisk pølsemageri i det gamle slagteri. Vi er stadig på slagteriet i Hjørring i 1912. Kødet blev hakket under den store vuggekniv i baggrunden. Den ser halvfarlig ud og var sen at arbejde med, men den gav en meget fin kvalitet hakket kød. Roskilde Andels svineslagteri ændrede udseende med årene på grund af stadige tilbygninger og ombygninger. Efter ombygningen i 1909 var til endebragt, så slagteriet således ud.
I 1920 var endnu flere tilbygninger kommet til. Butikken var flyttet ned ved indkørslen til højre i billedet. Og sådan så det ud først i 1930'erne. Slagterikontoret ligger i bygningen bagest på tegningen. På den anden side af Køgevej er bygget et nyt slagteriudsalg med direktørbolig ovenover. På samme side af Køgevej ligger kedel- og maskinhuset, hvorfra damprør og kølerør er ført over vejen ved hjælp af en bro. I dag er slagteriet gammelt. Så gammelt er det blevet, at det næppe har mange år tilbage som slagteri. Det var i 1976, at slagteriskolen i Roskilde overtog slagteriet, som på sine gamle dage kom til at fungere som skoleslagteri. En epoke, som nu også snart er slut.